og velkommen til kanalen. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og hvis du er ny, hej, velkommen til. Jeg håber, du vil hænge. Dagens video bliver min anmeldelse af Goodiebox for juni. Jeg er simpelthen så dårlig til de måneder. Men ja, den sidste måneds box, det var nok i juni. Ja, juni. Så det her, det er anmeldelse af Goodiebox for juni måned, som hedder High and By. Og jeg må indrømme, at ja, jeg ved ikke helt, hvordan jeg sådan lige skal sige det her. Der er nok tre af produkterne, jeg er glad for, og resten, det var bare overhovedet ikke for mig. Så hvis du kunne tænke dig at se og høre min mening om alle de her produkter, så kig gerne med videre. Så har vi det her kort her, og ja, jeg bruger det her fra en ende af. Som sagt, jeg kan ikke huske hver evig eneste produkt i hver evig eneste boks. Så derfor så har jeg altid den her, og så kører jeg også et pris op. Jeg linker til alting nedenunder, hvis jeg kan finde det. Så ja, skal vi ikke bare komme i gang? Det første, vi har, det er den her. Og det her, det er Clean parfumen i duften Lovergrass, og jeg må indrømme, jeg er altså lidt skuffet over Goodiebox. Det må jeg lige indrømme, og det sagde jeg også i min unboxing af den her box her, at jeg faktisk var rigtig skuffet over den, fordi jeg følte sådan lidt, at de godt kunne putte en anden duft ned i, og vi har altså fået den her før. Jeg har vist den i den anden, det er sådan en rollerball, der cirka er så stor her, tror jeg. Så jeg er lidt skuffet over, at vi så bare har fået den samme duft bare i en spray i stedet for. Så kunne man godt have puttet en anden ned i, synes jeg. Så ja, den her har jeg altså ikke brugt overhovedet, fordi jeg ved, hvordan jeg har det med duften. Det er ikke min favorit. Det er det altså ikke. Men den er fin nok, og den er god nu her til sommerperioden, og så lidt mere ind i efterårperioden. Så ja, ikke min favorit overhovedet, men hvis du er til de her lidt mere sådan naturlige, sådan lidt naturdufte, jeg ved ikke, hvordan du forklare den, men den er ikke ligesom Rain for eksempel, den er meget frisk i det. For den er lidt mere sådan jordnoter, hvis man kan sige det. Så hvis du er til dem, så vil du helt klart læse den her. Det næste, vi har, det er den her. Og jeg må indrømme, jeg var sådan i tvivl om, det var Ciaia i Ciala, eller hvad det var, men det er Ciaia. Og det her er deres Manuka Tree Purifying Deeply Cleansing Peeling Paste Oily and Combinated Skin. Det her, det er simpelthen skrub. Som sagt, i min unboxing, så var jeg faktisk i tvivl om, det var. Så jeg var nødt til lige sådan at lave en lille research på papiret, og det er sådan skrub det her. Den her, den lugter som tandpasta. Ja. Ikke fan af det overhovedet. Slet ikke fan. Overhovedet ikke. Men den er altså rimelig rar på huden, og den er også nem at skrubbe ud. Jeg kan se, at jeg faktisk har brugt en god del af den. Jeg har brugt den måske en 3-4 gange eller sådan noget. Jeg synes faktisk, den er lækker. Men jeg kan simpelthen ikke holde duften ud. Det kan jeg ikke. Nej. Så hvis du er ude af sådan en her, den koster altså 29 kroner, så jeg har på fornemmelsen, at du kan købe den enten i normal, eller måske på Coco Panda eller et eller andet. Men finder jeg den på nettet, så skal jeg nok lige linke til den ned under, hvis du føler, at det er noget, du godt kunne tænke dig. Godt. Det næste, vi hopper frem til, det er et produkt, hvor jeg fik to. Det er de her Elise Jacobsen, og det var både en body shower og så en body lotion. Og I bliver chokeret, når I hører det her, fordi det er, altså, jeg synes, det er lidt vildt, at der er så stor forskel. Men den her, den er tom. Fuldstændig tom. Som I kan høre, så er der meget, meget luft i. Den er fuldstændig tom. Jeg har brugt alt af den her. Den er så lækker. Det her, det er den her Elise Jacobsen Shea Buckhorn Body Lotion. Elsker den her. Den har den rette konsistens, og den er vildt behagelig på huden. Den er ikke alt for klistret, den synker hurtigt ind, og den giver også den rette fugt. Men hvis du har meget, meget tør hud, vil jeg ikke gå til den her, fordi den giver ikke nok fugt til at kunne behandle det. Men sådan til at holde fugtbalancen ved lige, der er den her så rigtig, rigtig god. Den dufter af sådan det her buckhorn, men det er ikke kraftigt. Det er sådan en blid duft. Altså, jeg synes virkelig, den er lækker, og den er så behagelig på. Jeg kan godt lide duften af den her, det kan jeg altså virkelig. Men når det så er sagt, så har vi den her. Og så tænker jeg, du har da bare brugt helt meget af den. Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg giver den til min kæreste, fordi jeg kan simpelthen ikke fordrage den her. Det her er den samme, og så er det bare i body shower. Nej. Den her ikke også. Den har bare den kraftigste duft. Det her ikke også. Det minder mig uden tvivl om de her små baron-tabs, du kan få i Aldi, som er sådan en sugetabletter. Det dufter af det her. Eller lugter, man også hører sige. Men man siger ikke dårligt om tingene, så det her det dufter af det.
det er overhovedet ikke min favorit. Altså hver eneste gang, at jeg kommer ind den her, så får jeg bare hovedpine, og det har allerede nu, fordi jeg dusset til den. Den her, den er ikke lækker overhovedet, og det undrer mig lidt, fordi bollosen, den var bare stik mod sig. Den havde så ikke den her kraftige mint lakridsduft overhovedet, hvor, altså, jeg ved det ikke, jeg ved simpelthen ikke, hvad der er gået galt her, men den her, den er vildt, vildt lækker, og den er så blid i duften, og den er så behagelig. Den her, den stinker bare ikke som i mening, for at sige det pænt. Det gør den. Det er, nej. Mm-mm. Så jeg vil sige, hvis du skal gå efter en af dem her, så gå efter bollosen. Og det næste, vi har, det er den her øjenskik her. Hvor jeg var sådan lidt, ah, helt ærlig. For sådan helt ærlig, fordi jeg følte bare, at jeg havde den her farve her. Det er Epace Diamond Eyeshadow i nummer 22. Og den ser sådan her ud. Jeg har brugt den på gangen, som I kan se. Man kan faktisk godt se det på kameraet. Det er da dejligt. Det kan man ikke se i virkeligheden. Men jeg har brugt den her på gangen. Jeg har den på øjelåg lige nu. Jeg prøver lige at zoome ind, så I kan se, hvordan den ser ud. Den har siddet på omkring 2 timer, tror jeg. Så jeg har sådan en fornemmelse af, hvordan den sidder lige her. Altså, jeg ved det ikke. Altså, den er fin nok til meget, meget naturlig og meget sådan blidt look. Men den er ikke sådan kraftig. Jeg tror altså, hvis det er, du går ind og sådan gør den våd, så vil den virkelig være kraftig. Det her er ikke også. Altså, når du ser den på fingeren, så tænker du bare, wow, ikke? Altså, det er sådan virkelig, når den kommer på huden, så er der bare næsten ingenting. Altså, jeg kan næsten ikke se den sådan. Jeg skal sådan virkelig, altså virkelig bygge den op, for at jeg sådan virkelig kan se den. Ja, jeg ved det ikke. Altså, jeg synes, farven er ret, ret pæn, og den er også meget, meget blid i farven, så det er jo ikke fordi, at den sådan er kraftig eller noget. Enormt god til hverdagsbrug, og også til at bare smide på hele øjenlåg som sådan en øjenskyg-look. Der vil den også være ret, ret pæn. Men hvorvidt jeg vil gå ud og købe flere af dem her, det tror jeg altså ikke, fordi jeg synes ikke, det er nok. Altså, jeg har andre øjenskygger, der minder meget om dem her, så nej. Men farven er ret pæn, og den er da også flot på øjenlåget, men den kan bare ikke ses så meget, og den holder heller ikke særlig længe, synes jeg. Jeg føler, at jeg tog den på i går, og efter 5 timer, der synes jeg, den var forsvundet, og da jeg så var kommet hjem og var i gang med at tage al mit makeup af, så kunne jeg bare se, at den ligesom sad i linjerne her, hvor min anden øjenskyg, jeg havde her yderst, bare sad der stadigvæk. Så den glider også lidt rundt, så det skal man også sige her i tankerne. Men det er ikke en favorit. Det er der altså ikke. Det næste, vi har, det er den her. Og det er fra Vichy. Det er der Slow Age natcreme. Elsker, elsker, elsker den her. Den dufter så godt. Mm. Og den ser sådan her ud indeni. Det er sådan lidt en specielt cremet, sådan lidt gel-agtig konsistens. Den er ikke klistret på nogen måde overhovedet. Og den er også vildt, vildt lækker at putte på. Jeg føler dog, at jeg er nødt til at putte ret meget på, og nogle gange faktisk kan en fugtgivende serum under for at få den fugt, jeg har behov for. Den her, den giver ikke så meget fugt, den giver mest sådan et opstrammende effekt, men det er ikke alt for meget, så man føler ikke, det er ubehageligt. Og jeg har brugt den omkring 2 uger nu. Jeg prøver så vidt muligt at få min sidste måneds goodie box anmeldelse op, før jeg får den nye, og det gør jeg i næste uge. Eller det vil sige, i den her uge, når du ser den her video, så har jeg faktisk fået min goodie box. Så ja, jeg elsker den her, og synes faktisk, den er lidt lækker. Jeg kunne godt se mig selv købe den, men for prisen, der synes jeg, den er lidt deroppe af. Det synes jeg. Den koster omkring 200 eller 300 eller andet, skal jeg sige. Ja, 259, så jeg ved ikke helt, om det er noget, jeg vil gå ud og købe, men jeg synes, den er lækker, og den er helt klart pengene værd, hvis der er du ude efter en lidt mere luksuriøs creme, så vil jeg gå efter den. Godt. Det næste, vi har, det er et produkt, jeg heller ikke er fan af. Det er den her. Det er Balance Me Pure Skin Face Wash, og det er jo selvfølgelig et naturligt produkt, det kan vi godt lide. Vi elsker naturlige produkter, det er i hvert fald noget, jeg er stor fan af. Men den her, det er som om min hud, den bare overhovedet ikke kan lide den. Jeg er begyndt at bryde ud i sådan små sådan knupper og begynder at få udbrud og sådan noget, og jeg ved simpelthen ikke hvorfor. Enten så er det den her, eller så er det den her. Og ellers så er det en micellar water, jeg bruger lige nu. Jeg kan ikke finde ud af det. Så jeg har prøvet at holde mig fra skruppen og fra micellar wateren. Og så bruger jeg kun den her for at se, om det er den her. Og hvis det er den her, så undrer det mig ikke. Fordi jeg synes virkelig, at den her den er kraftig. Altså den, duften af den, den er sådan virkelig kraftig. Altså sådan, ja. Puh. Ej, jeg kan slet ikke have det. Jeg ved ikke hvorfor. Som I ved, så har jeg virkelig sådan en historie med dem, at enten så elsker jeg Varders produkter, eller så kan jeg bare hurtigt klippe dem. Den her, den kan jeg ikke lide. Men jeg kommer nok til at bruge det hele op, hvis det er den, min hud ikke reagerer på. Er det det, så ryger jeg den ud. Altså giver den videre. Den er jo gammel eller noget, og jeg har jo ikke fingrene nede i produktet, så jeg kan jo sagtens give den videre til en anden. Jeg ved det virkelig ikke. Men vi må se, om det er den her, så jeg kommer nok lige til at opdatere jer på den senere hen, hvis det var den, der brød mod. Fordi hvis jeg andre oplever det, så er jeg jo ikke den eneste.
score. Det sidste er en mascara, vi fik, og det er den her. Det er Løven Copenhagen mascara, og den her, ikke også? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, fordi den her, den siger, at den er til at fylde, og den er også til at løfte vipperne. Nej, det gør den altså ikke. Gør den ikke. Ikke efter min mening. Den går ind og definerer mine vipper, den går ind og skiller om ridder det pænt, der er slet ikke det. Men den giver på ingen måde at løft overhovedet. Og den går faktisk heller ikke ind og giver mig noget fylde. Jeg har rigtig lange vipper, så jeg har brug for det her fylde, fordi jeg føler, at mine vipper de er lange nok til at have den længde, de skal have, så de skal ikke have mere. Men jeg zoomer lige ind, fordi jeg har faktisk den her på lige nu, og jeg synes faktisk, at jeg brugte den i går, og når jeg brugte den i dag, synes faktisk, at det er bedre i dag, end det var i går, men det er ikke min favorit, det er der altså ikke. Så prøver jeg at zoome lidt ind, og så kan I lige se, hvordan det ser ud. Godt, det her det er min vipper med mascaraen på. Altså, som I kan se, så altså, jeg har virkelig bygget den op, altså sådan i virkelig 6 lag eller sådan noget hernede ved vipperoden, bare virkelig for at give en masse af fylde. Det er det, jeg kan få ud af det. Altså, mine vipper, de er pæne, så det er det, men jeg føler ikke, at den giver mig det, den skal. Det er en standard mascara i min verden. Altså, vitterlig en standard mascara. Jeg kommer til at bruge den, fordi den ser meget, meget naturlig ud på vipperne, og hvis det bare er sådan til hverdags makeup, så er den her rigtig, rigtig fin, men det er ikke en, jeg vil gå ud og købe. Den står så 180 kroner, så jeg synes, det er sådan lidt op i prisen, og måske lidt for dyrt for min personlige smag, så ja. Jeg kommer ikke til at købe den her igen. Eller købe den overhovedet, det var det. Det var det, jeg havde for min Goodiebox anmeldelse af juniboksen. Ej, du skulle til at sige juniboksen, men juniboksen. Og ja, som I kan høre, så er jeg jo ikke sådan en vild fan af i hvert fald 70% af produkterne. Der er vitterligt kun to produkter, jeg kan lide. Sådan, altså hvor jeg tænker, at det her det er bare produkter, jeg vil bruge igen og igen. Det er den her Vichy-creme, og så er det den her boldlås, som jeg selvfølgelig allerede har brugt op. Resten er jeg overhovedet ikke fan af. Og det er jo sådan med Goodiebox. Altså, man kan aldrig vide så sikker på, om du kan lide alle produkterne, og det kan jo heller ikke vide, om de kan ramme alle smag. Altså, det ved jeg jo også godt. Vi er jo så forskellige herude, så der kan det være, at der er nogen i den her boks, der bare elsker alle tingene, hvor jeg er sådan lidt mere, Og så næste boks, der er jeg bare vild fan af alt, hvor en anden person er lidt mere, Så, ja. Man kan ikke tilfredsstille alle, men jeg må indrømme, at jeg er lidt skuffet over den her måneds boks. Det er jeg. Men ja. Det var alt for den her anmeldelse, og jeg kunne godt tænke mig at høre, har du prøvet nogle af de her produkter her, så smid gerne lige nede under, hvad du har prøvet, kan du lide dem, kan du ikke lide dem, og hvordan føler du omkring dem, fordi som sagt, så kan jeg godt lide at høre, hvor forskellige vi er, og hvad vi godt kan lide og ikke kan lide. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi du så med, og så må du have en god dag, og så ses vi med næste video. Hej.